Okay, skal vi prøve det her? Er det højt nok op? Jeg ved det ikke. Vi prøver. Hallo folkens, og velkommen tilbage til Modded Pondus. Så tror jeg, jeg har fået min mikrofon til at virke. Det håber jeg i hvert fald. I kan tro, jeg tester det, inden jeg releaser den her video. Det er afsnit nummer 2. Og jeg har haft lidt travlt, siden jeg viste, hvor langt vi nåede i sidste afsnit. Jeg har ikke lavet nogle store og vigtige ting, men jeg har lige fået styr på de mest basale ting her med nogle drawers. Og her smelteriet, det så i sidste gang. Jeg har bygget lidt små ting herover. En kaffemaskine, som vi skal lege med senere her, håber jeg. Den kan man brygge kaffe i. Fylde kaffebønner og strøm her. Men ikke det store. Fik lavet nogle basale tools, så vi lige kan lidt af hvert. Lad os prøve at se en gang væk med dig. Hakken, der er nu log 2 på, lidt haste. Endt med at få kobold på. Det er klart det bedste til at mine. Kan vi se det på en bedre måde her. Aradite binding og kover på håndtaget, så vi får ekstra XP. Super lækker. Også lige en økse, der skulle hugges noget træ. Men ellers så passer tingene nogenlunde sig selv. Jeg har plantet en masse chilibønner. De skulle også gerne bo på det sidste. Det gør de jo bare ikke. Det kan vi lige hurtigt fikse. Sådan der. Så er der chilier. De her orme, de er altså rimelig gode. De får det til at gro hurtigere. Og den måde, du finder dem på, det vil jeg tage din... Det er den nye hvidløgsmark. Lad os lige få plantet den op igen. Så der, eller igen, den har aldrig været plantet op, men det tager jo lige lidt tid at få bygget noget ordentligt. Nå. Hurtigt. Der var en hund i nærheden. Svær, der var der. De er blevet lidt lettere, især med det nye svær her. Nå. Du tager din hoe, så går du ud på et eller andet jord, nu går jeg bare herover, og så går du bare amok med hoe, og så der kommer ormene. Yes. To styks, og dem kan du så bare sætte et eller andet sted. Og så i 9 blokke, så hydrater de og vender jorden, så den er klar til at blive plantet. Og sørger for at holde det godt fugtigt og få dine crops til at gro lidt hurtigere end normalt. Så det er super, super lækkert. Nu vil jeg ikke lige plante noget der, men den kan da lige kravle rundt i hvert fald. Jeg ombestemmer. Fjern jorden under den, så forsvinder den. Og bup på igen. Sådan der. Har min madkiste heroppe. Sådan der. Orm i der. Fedt, fedt, fedt. Okay. Hvad var det rent faktisk, vi skulle? Vi skulle kigge på at få den her kaffemaskine op og køre. Jeg vil gerne også have mælk i kaffen. Og nu skal I se, hvad jeg har fundet herinde. Hvis vi slår op på et jar, så er der sådan noget cooking for blockhead, som gør det lidt lettere. Der kan man blandt andet lave mælk i en krukke. Så kan man lave krukken, den kræver en spand med mælk. Men man kan også lave den her. Altså en anvil oven på en ko, og så milk jar nedenunder. Det skulle forhåbentligvis blive til cow in a jar. Så står der, slowly produces milk for recipes. Så den skal stå stille og roligt og producere mælk løbende. Og så kan man bare have den stående på bordet og gå og tage mælk derfra en gang imellem. Det synes jeg lyder næsten for godt til at være sandt. Så det skal vi selvfølgelig prøve. Det første vi skal bruge, det er et jar. Jeg har ingen af tingene. Fedt. Jeg har heller ikke noget mælk. Endnu mere fedt. Okay, så vi skal bruge en ko. Okay. Så kigger vi på radaren. Er der en muko et sted? Nej, ikke her. Okay, vi tager en flyver. Nej. De der rotter, de stjæler mine ting. Jeg har simpelthen fået stjålet så mange ting. Det er noget værre noget. Det får de lov til den her gang. Asset! Op, der var en hund. Men det er ikke dig, jeg skal. Jeg skal have en muko. Nej. Væk med jer, rotter. Væk med jer.
Sådan der. Så fandt jeg lidt kør. Hvis jeg tænkte mig om, så havde jeg nok taget nogle stykker med de her lassoer. Fordi at... jeg kunne egentlig godt tænke på at have et par stykker med hjem. Men en, det er nok til det her eksperimenters. Basen, den er langt væk nu. Men det er der vej for. Bare afsted. Hopsa. Det er de her slimslangebøsser, de er altså pænt nice. Det går noget hurtigere at komme afsted, hvis man ikke støder ind i alt for mange ting, selvfølgelig. Ups, ups, ups. Og herfra, det er godt. Så skal vi bare have den her vinkel. Lande på en trætop. Og en... nej. Ulve. Nej. Eller hunde. Eller hvad det er. Væk. Væk. Hej. Juhu. Land her. Og... afsted. Og jeg var faktisk kommet rimelig langt væk. Hjemmefra. Sådan der. Og afsted. Sådan. Kunne lige passe, at jeg hoppede ned i ovnen. Det kunne være kønt. Sådan der. Okay. Tilbage til eksperimentet. Så langt, så godt. Der. Der. Sådan der. Okay, så skal vi have en spand. Jamen, det kommer til at gå lidt ud over dig, ko, men vi skal have en spand mælk. Haps. Sådan der. Vi skulle have noget glas. Sådan der, så tager vi et milk jar. Ja, tak. Okay. Så skal vi ned her. Jeg tror, jeg bliver til at gøre sådan der. Og så må vi lige sætte... hvis jeg tager dig væk... Nej, det er okay, det er okay. Du kan ikke stikke af der. Okay. Okay. Skal vi prøve det her? Er det højt nok op? Jeg ved det ikke. Vi prøver. Det er døde. Eller hvad? Når der ligger en ko herinde. Se, milk stored. Op til 8.000. Op til 8 flasker. Det lyder ikke helt godt, det der gjorde det. Jeg ved ikke. Prøv lige at sætte dig her. Jo, okay. Man mister bare alt det mælk, den havde stået. Og en kaffemaskine. Der. Det griner. En ko. I en mælkespand. Vi skal også lige bruge dig. Lille lavaspand. Ind med dig der. Og så på et eller andet tidspunkt, når vi har 1000 millibuckets, så får vi en spand. Og så har vi sukker, så skal vi have en kaffekop. I kan også lige se noget sjovt herinde. Kan man gå ind i serverinfo, leaderboard, så kan vi se, hvor mange gange er folk døde. Værsinger 10 gange, Demission 6 gange, Psyche 3 gange, Grip 2 gange. Jens var lige inden, da han skulle sætte serveren op. Jeg døde en gang, så de to eneste, der ikke er døde nu, det er Fondak og Kovates. Så kan vi se, hvor lang tid har de spillet. Det prøver vi lige. Det kigger vi ikke på. Jeg har spillet lidt herinde. Ikke helt overdrevet endnu, men en del. Lad os se. En kop. Ja. Vi skal have 6-7 af dem. Og nogle kaffebønner. Kaffebønner, det har vi her i massevis. Kaffebønner. Yes. Og... og det er spanden, der står der. To spanden. Okay, fedt tak. Og så skulle vi bare have de her sten.
har vi ikke nogen der. Vi har 7 der. Ja, tak. Og en kaffekop. Okay. Jamen, så jeg skulle hente nogle flere køer. Nej, der er en spand nu. Fedt. Paps. Nice. Det er altså meget fedt, der. Ind i kaffemaskinen. Sukker. Det skulle gerne give speed. Og mælk, det skulle gerne gøre den til, at det varer rigtig lang tid. Og så skal der være alle mulige andre ting, man kan putte i. Vi sætter lige en kop her. Og så mens den brygger, så kan vi lige kigge på, hvad man... nej, ikke der. Der. Sådan der. Okay. Bryg. Så brygger den. Så kan vi kigge her. Mælk. Vi kan læse i bogen, ikke? Coffee maker. Ja. Man kan lave fire resistance, og man kan putte 2 sukker i. Resistance for 20 seconds. Og speed 1 for 2.30. Hvad hvis jeg vil have speed 2? Kan man få det i sin kaffe også? Det ved jeg faktisk ikke. Men det er vigtigt, så får man 2 minutter ekstra tid. One adds 2 minutes to all effects of items in slots with lower numbers. Whoop, one employer. Okay. Det var speed. Ja. Yeah. Det var fire resistance. Kan man hoppe over her? Fire resistance. Water breath. Så kan vi trække vejret under vand. Night vision. Yes. Regeneration. Styrke 1. Og usynlighed. Det er altså nogle meget gode kopper kaffe, man kan brygge der. Så har vi... nej! Den har ikke nogen effekt. Kaffe med ingen effekt. Giver den 40? Hold da ferie. Hvordan kan det være? Gør jeg det noget forkert? Hvordan viser den det? Det er 2. Det er speed. Max 4, det vil sige, man kan putte 4. Hvad gjorde den i eksemplet med bogen? Der sagde den 2 sukker og en spand kaffe. Eller en spand mælk. Okay, hvor hurtigt lader den op? Mega hurtigt. Kan jeg drikke min kaffe? Kunne jeg godt. Og man kan drikke mange gange af den. Så blev den tom. Okay. Så tager vi... Så prøver vi det her. Bryg, min ven. Bryg. Jeg vil gerne have den der speed buff, så den varede mega lang tid. Kan man lave en kop te? Ja, okay. Det er ikke... Det er Pams. Level minus 1, det er det, jeg lige skal kigge på, hvad det er for noget. Sukker putter den i 3'eren, det er speed 30 sekunder. Og den putter mælk i 3'eren. Jeg skal lige finde ud af, hvad det betyder, når man putter dem i de forskellige slots. Sådan der, så virker det. 2 der og mælk i 3'eren. Så har vi speed i 2 minutter og 30 sekunder. Vil det sige, hvis jeg bare... jeg skal lige sove. Vil det sige, hvis jeg bare sover en enkelt gang her? Dut. Og så tager jeg lige en tår. Bøvs. Nice. Speed per tår. Eller hvad? Ej, en tår er en rimelig stor tår af den, ikke? Den er næsten tom allerede. Det er da mega nice og super billigt, fordi at der er masser af sugarcane her. Jeg har lavet en hel farm her med bønner, det kan jeg også lige vise jer. Hvis vi lige tager et par bønner, løber over i kaffemaskinen, og vi skal også fylde vand på, der skal vand til den også, det fylder jeg bare på med spande. Så lægger man bare sin coffee beans her, så blender den lige at køre i her. Der skal vand føres ind, det er helt sikkert, det er lidt bøvlet. Men... altså, hvad er der? Er der til en tår til at den kaffe? Ja, det er der faktisk. Så starter den forfra.
Og nu tror man, den er tom, men... Så det er tre portioner af 2,30. Det er altså ikke, det er ikke helt dumt. Det er ikke helt dumt. Vi skal også have startet på et hus. Og i den anledning, så tænker jeg, at jeg skal lave et vildt tårn. Eller, jeg ved ikke, om det bliver et vildt tårn, men i hvert fald et tårn. Og også måske med noget lækkert elevatorværk. Jeg tænker, de her, det skal man bruge til at lave platforme, og så knapperne her til at styre platformene, tror jeg nok. I hvert fald, så skal vi lige prøve. Vi skal have nogle redstone dodges. Og machine frame. Der mangler jeg det hele. Ja, lapis. Jeg ved ikke, vi tager noget af det her lapis. Jern, vi tager noget jern. Og noget guld, tror jeg, man ved aldrig, hvad man får brug for. 30 jern. Det burde sådan set være nogenlunde det. Vi skal have nuggets, når dem der. Der har nogen der. Kan vi få to af de her elevator? 1, 2. Ja, tak. Og så skal vi have to af de her. Dut. 1, 2. Ja, tak. Og skal vi have de her elevatorknapper. Dem skal vi også have to af. Ink sacks og 6. Og jeg har to ink sacks. Yes. Og 6 buttons. Ups. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Drut. Dut. Og der. To af de der. Tror jeg nok. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg håber det. Vi laver lige et test-setup herovre, og så må vi se, hvorvidt det virker en stak af det her. De skal også have noget strøm, men hvis vi nu lige, du ved, bare bygger det på her, så tænker jeg, at... Nej. Det bliver for presset. Jeg mener, at jeg byggede nogle strømkabler på et eller andet tidspunkt. Der, 8 stykker. Fedt. Så skal vi have den. Ja, det skal ikke være for avanceret. Vi starter bare med at sætte los elevators controllers her. Achievement, nice. Og den nederste af dem skal have noget Stramovich. Sådan der. Yes, den loader op. Den der klods ved jeg ikke lige, hvad jeg skal bruge til. Så skal vi have den, der skal være selve elevatoren. Det skal være... Ah, man. Det er ikke her, selve huset skal være, men det her har strømmen lige indtil videre. Den skal hedde... stue? Er det det? Det var det, tror jeg. Sådan der. Og så skal vi have en ny. Den skal hedde, kan vi bruge ø, første sal. Det er ikke så opfindt som sale. Ej, bare første sal. Det er ikke så opfindt som swampy. Ej, så ødelagde jeg svampen. Den skal hedde Svampeetagen. Los Svamperias. Okay. Sådan der. Så skal vi have panelerne her. Buttons. Der. Elevator module is cleared. Ups. Hvordan man bruger det her? Sneak right click on an elevator bug to set the target for this module. Okay. Sneak. Right click. Block elevator. Okay. Og så elevator module is cleared. Button module.
Okay. RF Tools. Screen, er det den, man skal bruge? Elevator Storage. Der skal være sådan et display, hvor man kan... Hvorfor er der så mange forskellige? Insert Modules. Okay. Den der, koster de alle sammen det samme? Det gør de. Jeg tror ikke, jeg skal have en skærm. Det tror jeg. Machine Base. Træner Git. Det har jeg lige. Vi tester. Det kan ikke gå andet end galt. Wow. Der. Dig. 2, 3. Sådan der. Sådan en der, og 1, 2, 3, 4, 5, så danne. Okay, så prøver vi lige at sætte den på igen. Der, sneak, right click for GUI. Rulle. Okay, så siger vi her. Sneak right click. Use screen controller to power screen remotely. Install module. Elevator button. Not connected. No power. No. Nej, det går helt amok, det her. Og det er de forskellige levels. Okay, det er så stue. Der er ikke noget parvær på. Hvad var sneak right, hvis vi tager det ned igen. Read me, sneak right. Use screen controller to power screen remotely. Screen controller. Okay. Controller. Der. Oh shit, den skal have en til Enderpearl. Nu begynder vi lidt at komme i problemer. Ikke rigtig har en tilbage. Okay, først skal vi have dig. 2 nuggets. Ja tak. Der. Og 2 glas og 4 redstone. 2 glas. 1, 2, 3, 4. 4 redstone. Sådan der. Jeg håber en screen controller, den kan controlle mange screens. Ahem. Masser af strøm på. Scan. 1 connected. Ja tak. Okay, så putter vi buttons på. Ja. Vertikal. Stuen. Første sal. Okay. Sådan der. Oh, hvor nice. Okay. Okay. Få elevatoren til at køre opad. Så meget godt. Ned igen. Det er da mega nice. Jeg skulle have bygget ned i gulvet, så det havde set endnu federe ud. Og jeg kan ikke bruge ø. Så vi... Nå, det er de navne, jeg har givet den. Og så kalder vi den... Svampe etage. Jeps. Så kan jeg køre op til svampe etagen. Juhu! Og jeg kan ikke komme ned igen. Det tror jeg bliver godt, det her. Hvad siger I, folkens? Er det... Dø. Dumme. Piratfisk. Og så kunne man scanne. Det var meget fedt, det der med, at man lige kunne scanne, og så kunne den bare finde ud af, hvad for nogle
etager der rent faktisk var. Og så kunne man navngive og lige lave vertikalt og så videre. Det skal nok blive godt. Det bliver mega fedt, at den kan køre forbi, selvom den hænger lidt ud der. Og det skal slet ikke være de her blocks, og den skal slet ikke være her. Men det er ligegyldigt. Fordi at der skal bare være en elevator, og det bliver mega fedt. Og der er også er der de der factory blocks. Så kan vi lave sådan noget afstribning og mega fedt. Hvordan laver man factory blocks til dem her? 32 får man. Det er altså heller ikke helt dumt. Okay, fedt. Nå, det bliver ikke i det afsnit, folkens. Vi når ikke mere. Vi har en kørende elevator. Ihiu. Og endnu mere fedt. En ko i en krukke. Det er da nice. Den er helt fyldt. Den er vi klar til at lave masser af kaffe. Jeg har puttet en vandcontainer bagpå med 15 spande, 20 spande. Og så kan vi bare brygge kaffe, fylde sukker i og så videre. Hente mælk herovre godt nok. Men det går nok, det går. Jeg håber, at I er klar på en masse mere modder. Jeg er i hvert fald mega klar. Nu skal jeg have ryddet op i rodebutikken. Vi skal starte noget hus. Jeg tænker på et eller andet fedt tårn. Måske ud i vandet, hvis ellers vi kan slippe for de der piratfisk. Har I nogle gode idéer, altså? Hvad synes I? Skal vi ikke bo op i luften højt op? Vi skal måske også have noget teleportering derop. Jeg ved det ikke. Det bliver fedt. I hvert fald så er der ikke andet end at sige tusind tak, fordi du så med. Pas godt på dig selv derude. Indtil vi ses igen. Kan jeg trykke her? Hej.